Jeg får først og fremmest en masse ting på CV'et. Jeg får en fed vennegruppe, helt sikkert, og får også udviklet en del kompetencer. Der er et kanon sammenhold, og bare det, at folk vil gøre det frivilligt, at man er så passioneret omkring musik, det synes jeg er et fedt koncept. Altså, man får gode bekendtskaber. Man får noget godt at spise engang imellem, så der er masser af gode ting. Altså. Dance like a monkey. Dance like a monkey. Dance like a monkey. Dance like a monkey. Jeg synes faktisk, det hyggeligste ved en vagt, det er at møde ind klokken 2 og begynde at sætte op og spise aftensmad sammen og gøre det helt klar. Og så ligesom om sådan, så er der kampgejst, og så går alle bare i gang. Og alle er på, det synes jeg er det. Altså, det er den op til, at det hele går i gang. Og så er det altid sjovt at se, hvordan man håndterer krisesituationer og sådan noget, når man løber rundt ud og ikke ved, hvad der skal ske. Men vi tager det altid med et smil, og vi løfter det alle sammen i fællesskab. Den allerbedste ved en vagt. Det er, når det hele kører, men der er noget at lave, så man ikke bliver træt. Det må være, når vi har rullet helt op og tager en fyr og sparker. Det er nok det bedste. Prøve noget forskelligt. Være med lidt rundt omkring, så man ikke bare får én opgave, men ligesom får en masse udfordringer i løbet af aftenen og hjælper til alle de steder, man kan. Og det tror jeg også er det, der gør, at man har et godt sammenhold, at man ligesom kan hjælpe, hvor der er brug for det. Jeg synes, vi udskiller os i forhold til de andre steder. Igen, vi er unge. Vi får hele tiden nye ind, og vi er meget åbne. Altså, vi har ikke den der, hvad kan man sige, optagelsesprøve. Det er mere om, man brænder for det. Og det, der er specielt, det er netop, at vi har det her drive, som vi tit oplever, at kunstnerne kommenterer på. Også managerne. Altså, de bliver overrasket over, at vi ikke får løn for det, og at vi alligevel er så engageret, og at vi formår at levere så hurtige resultater. Før jeg fandt ud af, at det var frivilligt, så lagde jeg mærke til, at der var en utrolig sådan, det var unge mennesker, og der var sådan en positiv... En gejst. En gejst, ja. Der blev taget hånd om ting. Men der er måske en anden energi i det, ikke? Nogle af de der professionelle afviklere, som... Altså, der er jo selvfølgelig noget godt ved at være professionel, men der er måske en anden kærlighed i de der frivillige, som... Der er jo helt klart en entusiasme, ikke? Altså, ja. Det synes jeg godt, man kan mærke en gang imellem, at det er noget andet. Ja, altså, der er helt klart en vis energi i, at et sted, der ligesom er drevet af... Eller et arrangement, der er drevet af folk, der tænker, nu gør jeg det her, fordi jeg synes, det her er mega fedt, eller hvor det var sådan, stedet er mega fedt, eller... Menneskene er mega fede, men det er drevet af en kærlighed til musikken og scenen omkring det og sådan noget. Og det er klart, at det er sådan, så, som når man lige pludselig, når man opdager, det er sådan, nå gud ja, det er sådan, det vil vi gerne give igen, ja. På en eller anden måde. Så bliver man glad. Det er bare super fedt, og man kan mærke, at der er en bedre energi omkring spillestedet, når det er sat op på den måde. Kontra det bare er nogle sure gamle mennesker, der har fået nogle penge til kultur i en eller anden by. In this house, I remember every scent, every color. Come along, but remember when I put the music on. Altså det, jeg tænker, det er i forhold til mit fremtidige job. Jeg vil rigtig gerne arbejde inden for musikbranchen. Og så tænker jeg, at det er et suverænt at have det på sit CV, at man har arbejdet frivilligt. Så primært det, og så fordi jeg godt kan lide musik, og jeg synes, det er sjovt at være her. Der er mange unge mennesker, der styrer det, og det er dejligt. Der var også mange unge mennesker til koncerten faktisk, i forhold til den koncert, vi spillede til i går. Det var meget blandet. Så det er fedt. Det er godt sammenhold. Det er dejligt. Det har noget at gøre med, at vi også selv er unge frivillige, og det er et ungt initiativ, som folk måske ikke forventer, at vi er så kompetencedygtige i forhold til, at de andre de måske får løn på de andre huse eller musiksteder. Jeg
Jeg var ret sådan, spændt. Det er altid lidt specielt at spille i sin hjemby, du ved, man er vokset op. Og der står alle ens gamle venner og så videre, ikke? Og kigger sådan, nah, hvad er der nu? Drevet det til ham der? Så der er altid sådan lidt nerve på, kan jeg sige, når vi spiller i Odense. Det er der for mig i hvert fald. Ja, så kan man sige, at de der, altså, det vil jeg gerne sige om, de der frivillige, der ligesom er, også på landsplan, som er med til at holde hele det her rytmiske musik, det er jo kørende, og det er totalt uvurderligt, altså. Mm. Hvis det ikke var der, så ville der ikke være noget musik overhovedet. Nej. Så det er jo mega fantastisk, at der er nogen, der gider at fyre den af og få sat alle sådan ting her op. Og så det er vi i hvert fald rimelig taknemmelige for. Meget, man mærker også en ånd, når man er ude, ikke? Altså, der er sådan en ånd af, at det her skal blive hyggeligt, og det skal blive fedt, og ja. Folk gider det. Ja. Det er virkelig en fornøjelse, altså. Ja, det har været mega smooth i dag, derfor så lækkert at være her, altså. Ja. Så.